Yes, vi står her efter et nederlag på 1-0 til Prag, og det var skidt. Ja. Efter den kamp, og nu har vi mødt alle tre hold, hvordan ser du vores chancer for at gå videre? Jamen, det ligger jo til, at der skal laves i hvert fald 3 point på udebanen. Måske er 2 nok, men det er ikke så sjovt at skulle have 2 tunge udekampe. Men et eller andet sted, så har jeg også den, som jeg har set dem nu, de er faktisk gode til at spille på udebanen. Så det kan godt være, der ligger lidt og venter. Måske en dag i Prag allermest, fordi så gode er de ikke til at forsvare sig. Det siger jeg bare. Vi kan nå det nu. Vi kan nå det nu. Og for lige at komme tilbage til, hvordan du startede med at se fodbold. Var det da FCK startede, eller har du været fodboldfan inden der også? Jeg har set fodbold, siden jeg overhovedet kunne tænke mig om. Og det er 55 år eller noget af den stil. Men med FCK begynder det faktisk det allerførste år, da de slår Brøndby 3-2 på Brøndby Stadion med tvillingerne og med mange af de store Mio og så videre. Og der bliver jeg forelsket i holdet, fordi de bringer noget nyt. De spiller på en anden måde, en ny dragt og en anden indstilling, en anden attitude end så mange af de andre. Siden har jeg simpelthen hængt på herinde og set en halv milliard kampe, så den slipper jeg aldrig. Og nu vi er så ved en Brøndby-kamp, er det ligesom det, der starter det. Hvad er dit forhold til Brøndby? Du kender vel også personligt nogle folk, der holder med Brøndby? Altså, jeg har det sådan med Brøndby, at jeg sådan på den gode, sjove måde hader dem. Men når jeg møder nogen fra Brøndby, kan jeg godt lide dem. Men hele det her had-kærlighedsforhold, som der er mellem FCK og Brøndby, som er et had-had-forhold, det er også en del af, når de spiller. Men altså, jeg må nok indrømme, jeg kan ikke lade mig at grine, når Brøndby taber. Ja, det citerer mig ikke på det. Og derfor så var det vel også en ekstra fornøjelse, at de sidste år snublede og taber mesterskabet. Det første, de kunne have vundet i mands minde, kan man vel tillade sig at sige. Jeg vil sige, jeg har aldrig set fodbold spillet på en måde, som en soufflé, der synker sammen, som det, der skete for Brøndby i Horsens. Og jeg havde også ondt af dem. Men altså, det her, det er et spil, det er en leg, det er med en korte bukser, og det er heldigvis kun for sjovt, vi laver det. Og på den måde var det selvfølgelig med i hele historien og hele dramaturgien, at det var sjovt, at Brøndby ikke fik det mesterskab. Nu er jeg ikke stor Midtjyllandstilhænger, men nogen skulle jo have det i stedet for. Men altså, det er jo et sjovt element i det her, og en del af min kærlighed til FC København er også, at jeg har set dem være tæt på nogle gange og tage mesterskabet. Ikke mindst herinde var det 0-1 eller 0-2, da de tabte den sidste øjeblik til lillebror Jørgensen, som scorer. Og det efter en ringe clearing af Mykland. Hans eneste fejl i den kamp. Hans eneste fejl i karrieren, måske. Jamen, måske ikke. Altså, men jeg var på stadion i Brøndby året efter. Da vi vinder 1-0 på målet efter 93, da Hjalte Bo scorer, så jeg har set både den ekstreme glæde og den enorme sorg, og det er jo virkelig det, der også er en del af charmen med det, fordi man kan jo igen sige, hvis FCK vinder hver år, så er det heller ikke sjovt. Altså det er sjovt, fordi at der er noget at slås om, fordi det ikke går godt hver gang. Så det forhold har jeg også til at se fodbold. Men jeg har det stadigvæk sådan, at jeg kan jo ærge mig, når jeg går herfra nu, efter den her til mod Prag, selvom de spillede som på jord, så går der et par dage, før jeg sådan er helt op på dummerne igen. Altså, jeg går og ærger mig i det små over det, i lang tid. Lidt ked af det. Og det er jo en følelse, der også hører med til at være fodboldfan. Det er en passion og en følelse, som både, altså, man vil godt have ens hold vinder, man vil godt have det der glæde og mærke den igen og igen, og helst hver søndag. Men allermest så handler det også om, at jeg godt kan lide at se dem spille på den måde, som de gør, når de spiller godt. Det er det ved at få igen nu. Det der drive, det der selvtid, det der fløjspil, det der ryg, den der fart, som er begyndt at være på holdet igen. Tak for det, Ståle. Og det er virkelig det, jeg elsker allermest. Det er, når det lykkes at se de der momenter af skønhed 2-3 gange i en kamp, hvor man tænker, nu er den der. Det der, det er dejligt fodbold, det er til København. Og hvis du skal nævne en helt særlig spiller, der står dit hjerte nær som FCK-spiller, hvem skal det så være? Der er mange, jeg kan nævne. Altså, der er jo Linderoth, der er Zuma, der er så mange. Men måske er jeg meget grønkær mand. Også fordi at jeg har mødt Jesper, jeg har jo arbejdet med ham inde på Champions League på TV3. Og fordi jeg ved, at han er et enormt godt menneske. Han er en rar fyr, og han var enormt ambitiøs. Og det mod, han viste ved at tage hjem og spille i denne her klub, og være kæmpe stjerne. Det som Fischer også er lidt i gang med nu, bare en yngre alder, det er jeg kæmpe, kæmpe respekt for. Og jeg synes, at Jesper tilførte holdet den der star quality og den der X-faktor, som de ikke havde på det tidspunkt. Og selvom han var skadet nogle gange osv., så var han med til, både på og uden for banen, at løfte den til og have de der helt fantastiske år, mens han var der. Og så er han simpelthen en sindssygt sød fyr.
Super, mange tak for det, og vi håber, at du vil skrive noget for os igen på et tidspunkt. Det vil jeg da glæde. Jeg vil gerne skrive en masse pænt om FC København, og jeg har så meget inde i hjertet, så det vil jeg så gerne. Super, tak. Okay.